PlayStation VR. Vad? Wow. Vad? Nå, det er min vej. Okay, det er ikke bilen, eller hvad? That's a sweet ride, bro. Kan jeg gå hen og pusse bagspejlet? Hallo? Det er jo sådan et skovsimulator, det her. Mega hyggeligt. Kan jeg hoppe ind i den? Jeg går frem på stikket. Man kan kigge. Wow! Hvorfor har de ikke fortalt mig, at der var et træ med i spillet? I ved, jeg har en fobi for træer. Det har jeg altid haft. Wow. Okay, det er planter. Okay, gyserspil. My butt. Der er jo ikke noget som helst uhyggeligt ved det her gyserspil. Nå, det var hans arm. Eller min arm. Okay. Som jeg var ved at sige, gyserspil, my butt. Jeg kan ikke lige se, hvor det er uhyggeligt i det her spil. Det er jo stop! Eller vil jeg stoppe, mener jeg. Det er jo sådan set min arm. Back to the mission, boys. Vi skal undersøge... Nej, stop! Stop! Please stop! Vi ikke sige, vi skal op i det der hjemsøgte hus. Det gider jeg ikke. I skal ikke komme os. I skal ikke sige, jeg skal ind i det hus der. Det mener jeg helt seriøst. Jeg skal ikke ind i det. Jeg vil hellere den der vej, end jeg vil op i det store hjemsøgte hus, men jeg går ud fra... måske er der unlockables hernede. Køletasker. Er der is? Can I get some ice cream, please? Sådan en der har jeg også til mit kamera. Det synes jeg, den er lidt større, den der. Cool, så det er nogle YouTubere, der er kørt galt her. Hey, hvad kan jeg gøre her? Kus? Hallo? Wow. Hey, en bog! Er der andet herinde? Hallo? Hallo? Er der nogen, der ligger død over på bagsædet? Accept her gift. Cool, er der gaver herinde? Jeg bliver lidt dizzy nogle gange, vil jeg dog sige. Alright, okay! Ser I det her? Så I også ham? Ikke at der er noget skræmmende, det kunne selvfølgelig bare være en ganske almindelig borger, der også bare ud og gå en tur i skoven. Helt seriøst, jeg kan høre ham. Det er mig, jeg kan høre. Det er vist mig selv, jeg kan høre. Stupid Johnny. Kadaver? Er det et kadaver? Wow, okay. Er det der sådan nogle blade, der hører hjemme på en vinkelsliber? Jeg kommer væk fra det kadaver! Wow! Hvordan kommer vi? Går jeg bare ud over her? Øj! Det kan jeg lige skal sige med det samme. Jeg skal ikke derind. Det bliver et rock hard nej herfra. Vi bliver udenfor. Solen den skinner. Alt er godt. Folk er i godt humør. Der er nogen, der har haft gang i bålet. Måske har de barbecuet lidt. Nej. Jeg mener helt, jeg skal ikke derind. I kan godt glemme det. Hvad med at gynge? Det kan man vel. Playground simulator. Can we please? Jeg skal ikke herind. Er der ikke nogle snydekoder, som man bare kan hoppe op på taget? Skal jeg helt søst herinde? Selvfølgelig skal jeg herinde. Fantastisk. Nej! Det der, det... Hey, der er vanish! Bang! Og snavset er væk! Jeg gad nu måske godt at... Kan jeg ikke tage en af mine fotolamper og stille derind? Bare sådan... Hallo, hvad var det? Kan man ikke tage den... Au, for helvede! Kan man ikke tage den der lampe og lys derinde? Det bliver et nej herfra. Ej, nu holder den. Det her, det gider jeg simpelthen ikke. Tak for i dag. Hvis I vil se mere, så husk at like. Nu cutter videoen for i dag. Ej, jeg bliver nødt til lige at... Ej, nu stopper det kraftedme. Lukke døren bag os. Ej. Ja, det her, det gider jeg ikke. Det fucking mener jeg, man. Jeg gider ikke det her. Jeg prøver at tænke, hvis der kommer nogen og voldtager mig i real life, så vil jeg ikke engang være klar på det, for jeg ikke kan se noget. Du er en dør, er det ikke rigtigt? Dør er vel ikke farlig. Ej, stop nu. Er der nogen bag døren? Det skal man altid tjekke. Bag døren og bag sengen, det er de vigtigste steder at tjekke efter monster. Okay. Der er nogen her, der trænger til at vaske op. Bare lige en enkelt gang, det kunne sætten være fedt. Det ser sådan lidt IKEA-agtigt indrettet ud. Det er da meget fint. Er der nogen, der har lavet mad? Vi har en død krage. Okay, den kølige krages karriere er hermed forbi. Ej. Kan vi åbne køleskabet? Er der mon oste hapser til daddy? Jeg har mistet appetitten. De der patienter, det ligner faktisk nogen, jeg har sat op. Så det også ud cirka herhjemme. Der er en, der sprunget ud af skabet, samtidig med, at han har væltet det her. Okay. Skal vi tage trappen, eller skal vi tage... Tag trappen. Vi tager high ground. Det er altid godt i Fortnite at tage noget high ground, ikke? Vi tager high ground. En knap. Press the red button. Yes, please. It's not responding.
Jamen, hvad fanden skal jeg så bruge det lorteknap til? Så lad være med at sætte knapper i spillet, så ikke man kan trykke på dem. Hvad er det her? Er det sådan en gammel båndoptager afspiller? Jeg gemmer data. Vil du gemme? Don't mind if I do. Blah, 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 blah. Hvorfor er tapetet ved at komme af her? Er der nogen, der gemmer sig ind bag tapetet, så skal I se det. Loftet har også set bedre dage. Er der slet ingen, der vil lege i det spil her, eller hvad? En dør, som er lidt åben. Nu er den mere åben. Hallo? Er der nogen hjemme? Oh, jeg kan spille! Okay. Det bliver et nej herfra. Et television! Kan jeg vide, hvad der er på? Hey Google, sæt den nyeste sæson på af Handmaid's Tale, eller Game of Thrones, eller Vikings, det bestemmer du sådan set selv. Hvorfor? Det forstod jeg desværre ikke. Nej. Okay, jeg kan åbenbart ikke se tv. Hey, prøv lige ven, der er et videobånd. Dope, man. Okay, please see the Game of Thrones, please see the Game of Thrones, please see the Game of Thrones. Jeg har brug for Game of Thrones i mit liv. Hvad skal der her? Game of Thrones sæson 1. Hello. Jeg kunne godt tænke mig at se noget movie. Er der nogen, der har en popcorn? Hvor did you find this guy? Give me a break, Pete. Hey, I only work with professionals. Hvad er det her for noget? Det her, det er uden for huset. Okay, vi er uden for huset igen, og vi er ved at optage en video. Okay. New plan. We do a walk through the inside first, then we shoot the intro. Just like we always do. That's a plan. Try to say the show's name this time, okay? No problem. Tonight on Sewer Gators. Another worthless... Okay, cool. Så jeg går ud fra, at de er ved at optage et eller andet hjemsøgte hus og sådan nogle ting. Et slags Discovery-program. Og det er så den optagelse, jeg ser på nu. Get out of the way. It's locked. Bum and lum. Big boy. Big boy. Okay, bad boy. Han er hissig, ham der. Why are we in hell this time? Do you ever prep? What's the prep? Shitty house, spooky sounds. Ooh, is it haunted? It might be. How long do you say this place has been abandoned? 3 years. Efterladt i 3 år. Clancy, get a shot of this. Lucas. Jeg har lyst til at røre dine læber. You gorgeous man. You gorgeous, gorgeous man. Ah, shit. What? I knew I shouldn't wear my good shoes. Han steppede i noget goo. Oh, shit. Andre, what do you think? Andre? Jo, jeg kan da godt lige filme dig. Jeg går ud fra, det er mig, der er Andre. Andre? Ja, ja. Andre! Eller hvad? Clancy, you see where Andre went? Og det er mig, der er Clancy. Jeg er the movie guy. Where is he? Unfucking believable. Lad være med at få mig demonetized. Last time I worked with that guy. You stick with me. Er du bange? Har du brug for, jeg holder om dig, store bassefar? Skal jeg beskytte dig? Er det fordi, du er bange? Så får du et kram. What? What the fuck was that? Did you hear that? Ja, jeg hørte det. Spasser, mand. Nej, ikke gå derind. Don't... Mistake number one. Aldrig gå derind, hvor det larmer. Andre? Uh-oh. Is this is trouble. This is trouble. Hello? Anyone home? Der er ikke nogen hjemme. Vi går den anden vej. Where are you, man? Der er ikke nogen, så lad os gå den anden vej igen. God damn it. God damn it. Yes, han er ikke herinde. Skal vi gå ud igen? Kan vi please gå ud igen? Hallo? Hvad? What the ballsack? Find Andre and we go. I mean, fuck this show. Hvad er det her for noget, mand? Kun vi please gå en anden vej end derind? Hvorfor skal du altid gå? Nej. Det bliver et nej herfra. Du kan ikke mene, vi skal derned. Hallo? Are you... Snakker jeg dansk, eller hvad? Eller engelsk? Kan du høre, hvad jeg siger? Vi skal ikke derned, homeboy. Det bliver... Need a nice hero shot of me coming down the ladder. Er du... So, Tager du pis på mig, eller hvad? You first. Tager du pis på mig? Det bliver en nej takker herfra. Hvorfor er det, vi bogstaveligt talt skal gå ned i en kirkegård? Det er jo en stor kist, vi går ned... What the... Fatter du, at vi går ned i en stor kirkegård? Det her er en dårlig idé, og det ved alle.
Nej. Okay, jeg har fundet ham vores... det her, det kommer til at blive nøjeren. Please, please se, du i live. Du står bare og tisser. Alt er godt. Ingen grund til at få et jumpscare her. Du er i live. Du står bare og tisser. Am I right? Please se, du i live. What the... Nej tak. Kan vi komme op herfra igen? Hello? Ja. Jesus. Alright. Det var en super god idé at spille det her. Boys and girls, tusind tak fordi I kiggede med. Det var mit første bud på en VR-video. Jeg håber, I synes, den var grineren. Da på de hater. Like videoen, hvis du gerne vil se en part 2. Jeg går ud fra, at i det næste video, det er nok der, hvor de virkelig skumle ting kommer til at ske. Nu er zombiesen allerede begyndt at komme. Hvor er kamera? Så like, hvis I gerne kunne tænke jer at se en part 2. Og så ses vi i næste video. Love you long time, boys. Jeg synes, jeg hørte noget.